Jeg vil gerne svare på de hyppigste spørgsmål, vi får i forbindelse med vores brillefri operationer. Det er fuldstændig smertefrit at blive opereret for at få et linseskift. Vi bruger lokalbedøvende øjendråber, som fjerner alle smerter. Derfor kan man godt være nervøs alligevel. Det er der mange, der er. Og i så fald kan man få en beroligende tablet. Efter operationen gør det heller ikke ondt, og hvis man mærker en lille smule ubehag, kan det næsten altid tages med Panodil. Sikkerheden er altid i højsædet, og alle operationer er grundigt forundersøgt på forhånd, så det er en meget, meget sikker og højteknologisk operation. Nogle af mine ældre patienter har spurgt, om de er for gamle til at blive brillefri, men der er faktisk ikke en øvre grænse længere. Med de nye teknologiske løsninger og de nye linsetyper kan man faktisk opereres langt op i 80'erne og blive brillefri og blive glad for det. Jeg håber, at det her svarer på nogle af dine spørgsmål. Generelt kan man sige, at operationer for at blive brillefri er en sikker og effektiv løsning. Har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at ringe eller skrive til os.